Hallo YouTube, og velkommen til episode 17 til vores Pokémon Nuzlocke. Yay! Åh nej, det ved jeg ikke. Lad os tage en chance og sige, at vi kan komme igennem den. Jeg kan ikke huske, hvad ordre de kommer i. Så jeg går bare med en chance og siger Gyarados først. Jeg vil godt lige være sikker på, at vi havde potions og revives, dem har vi. Jeg vil til gengæld gerne lige have en speed. Tilfælde, at det bliver nødvendigt. Måske endda en defense. Ja, det må være det. Okay. Is først, fuck. Jeg kan stadig ikke nå at skifte. Is. Det burde ikke være et problem. Jeans? 55 er de herinde, okay. Crush. Frozen Solid allerede? Seriously? Fuck. Det var gavet også. Åh, hvad er chancen for, at der froser mig allerede, mand? Hvad fuck sker der? Græs er no-go. Fuglen no-go. Det er den her sådan set også. Fuck det, vi tager chancen. Abra. Jinx ved, jeg dør til den, hvis den bliver reddet ind igen. Hvor meget giver jeg egentlig skade på den? Ja, jeg tænker nok, den vil bruge surf. Foresight, og så recover. Og så tænker jeg her. Hvis jeg overlever så længe, selvfølgelig. Så skal vi bruge en... vi kan også bare sacrifice den, skal vi gøre det? Vi sacrificer den. Så vi bruger den her, så burde foresight kick ind. Efter jeg er død, selvfølgelig. Hvilket gør at give mig en chance for at tage en fast Pokémon ind. Den her. Og den burde ikke kunne nå at gøre noget ved Giga Drain, hvis den overlever. Giga Drain, Foresight, så burde den være død. Så Foresight, kom så. Der var den, død. Super. Sleep Powder. Jeg ved, hvor Ice Beam den død. Fuck. Pipfugl, nej. Blastoise. Jeg kan i hvert fald tage 3, måske. Så skal jeg nok bruge Dig. Det burde give mig en fordel... Lad os se engang... 80, det er... Dig. Hvor meget giver du skade? Garanteret ikke en skid, ja. Det regnede egentlig heller ikke med. Strange kan vi ikke bruge til en fløjtende fis. Der er en chance for surf rent faktisk giver lidt mere skade end, end noget af det andet. Nej. Okay. Vi starter ud med at bruge en potion på dig. Og så må du lige tænke den der fucking ice beam. Så er den Frozen Solid, det er jeg lige glad med.
Så reviver vi dig. Og vi reviver den der. Og nu er du løbet tør for ice beams, det er fantastisk. Så reviver vi den der. Så begynder vi at bruge potions. Vi starter med at potione dig op, fordi du kommer ind og er tank lige om lidt. Når den her dør. Vi kan faktisk nå at redde vores turtle også, det er fantastisk. Altså, jeg har tre, for vi har kun fået én ned, mand. Oh my god. Plante, du får også lige en, og så giver vi også lige den her. Så har vi et fuldt team igen, mere eller mindre. Jeg kan ikke rigtig bruge Blastoise til en fløjtende fis lige nu. Fordi den er frozen. Udover at være tank. Skift Pokémon, og der tager vi Gyarados ind. Der er en chance for, at den kan bide den i stykker. Så længe den ikke bliver frozen solid. Fandme også en uheldig start, mand. Ja, ja, du har et bær på dig, det er fint. Det har du ikke hele tiden. Hvordan projekt du bliver ved med at have fucking ice beams? Du bliver ikke frosset, tak. Så er den død. Hvad smider du ind? Jinx, garanteret. Nej, slå på. Fuck. Den har lyn. Men hvis jeg er heldig. Krit. Ingen krit. Satan. Og der røg den over. Den er en vand-Pokémon. Enten så er den Fire Attack, eller så er den lyn, eller så er den begge dele, fordi de er nederen. Solar Beam tager to runder. Kan den overleve to runder? Det kan den garanteret kort, hvis jeg ser Sleep Powder først. Selvfølgelig. Og jeg ved, den har den har også Ice Beam. Og det river den her i stykker, mand. Okay. Overlev lige. Lad være med at vågne. Ja, selvfølgelig vågner den. Det er klart. Det dør den af, tror jeg faktisk. Nej, det gjorde den ikke. Hå, hvor latterligt. Så er den også væk. Og den næste, der kommer her. Jinx igen. Okay. Please ikke være for... Åh, goddammit, mand. Nå, anyways. Jeg ved, den her kan klare Jinx i løbet af et snuptag. Spørgsmålet er bare, om den får lov. Ja, specielt hvis vi kritter. Lad være med at fryse mig til. Fuck, jeg døde også af det, mand. Okay, ind med tanken. Back. Oh, back. Revive. Op med tank nummer 2. Chance for, at den ikke kan... Den burde kunne overleve et angreb. Den har høj defense mod special, hvis den bare ikke bliver frosset til. Please, ikke blive frosset til. Fedt. Hvad er den næste? Kæmpe defense. Jeg kan gamble og sige, at vi kommer først.
Det gjorde vi. Fantastisk. Det burde få den nok ned til... Jeg tror ikke på, at fuglen kan. Nej. Den dør instant, den her pipfugl. Så jeg kan sige revive igen til Gyarados, og så er fuglen død. Ja, specielt når den kritter. Han er helt sikkert død. Gyarados burde kunne overleve et slag mere. Men jeg har ventet den runde, fordi den har været død. Så hyperbeam fra start af død, sådan. Kæft, vi kommer til at skulle bruge mange items, mand. Og vi er løbet tør for items. Hvad er den næste? Sten. Der er det fint. Lad os bare starte ud med vand. Det kan også være kamp. Jeg tror faktisk, det er kamp-pokémoner. Ja, det er kamp-pokémoner. Kamp og sten-pokémoner. Steelix. Kan du tage... Jeg kan surf dig i smadret. Hyperpump tror jeg vil være bedre effektiv mod den. Selvfølgelig har du det her angreb, mand. Den her burde blive lidt nemmere for os. Den første er godt nok nederen. Is er bare det største problem, altså. Fordi Frozen Solid fra start af, eddermame uheldigt. Dig burde jeg bare kunne hyperpump ned også. Jeg er ikke det bedste angreb, men det virker. Okay, jeg har ikke lige set, du havde den. Det var nederen. Kamp Pokémon. Jeg har intet mod dem. Så tanken ind, den burde ikke tage så meget skade. Og så surfer vi den ned. Jo, oh, du har fucking Thunder Piss, men det havde jeg glemt. Du kommer først i runden. Så det er fuldstændig ligegyldigt, hvad jeg bruger, at du er død. Okay. Alakazam er ikke særlig god mod kamp-pokémoner. Fordi den får tæsk, men til gengæld giver den også tæsk. Hvis den bare er først i runden hver gang, skal vi nok vinde. Det er den ikke. Tralalalala. Jump kick, det dør du af, mand. Jeg havde lidt på fornemmelsen. Okay, hvis jeg kan få det til at sove, så kan vi måske klare den med den her. Men jeg tror ikke, jeg klarer det der jump kick der. Det kunne vi sgu godt. Åh, oh, hvad? Jeg skal lige have revivet Alakazam igen. Og så potioner ved den lige, så den ikke kommer ind med halvt liv. Jeg havde en fornemmelse af, at du hedder Earthquake. Kan jeg nå at bruge sleep powder? Det kan jeg ikke. Så er du død. Det gør ikke noget, for den her burde være første turen, når den kommer ind. Og forhåbentlig kan den one-hit den. Nej, den havde bær. Fuck, røv, pis. Det dør den af, hvis det er. Åh, oh, det er lucky. Ej, så den første, mand. Nej. Jeg skulle have brugt en potion i stedet for. Okay, pipfugl, du dør.
Jeg skal have dig op. Ja, fuld består. Det undrer mig kraftedme ikke, du bruger den. Steel Wing. Eller hvad det hedder. Almindelig Wing Attack. For tæsk af de der angreb. Yep, jeg havde det sådan lidt for fornemmelsen, mand. Den har lige angrebet. Der er en chance for, at jeg er først i runden. Hvis jeg er det, så vinder vi. Super. Men hvis han tager kick-dutten ind igen, så sover den. Det giver mig en chance for rent faktisk at slagte den. Hvad er chancen for, den er først i runden, når den kommer ind? En vandpunkt, man. Den kommer først, det er helt sikkert, så vi bruger recover. Den kommer ikke engang først, jeg troede den gjorde. Først temmelig sikker på, den gjorde. Nå, hvis den ikke kommer først, så kommer jeg først, så dør den. Forhåbentlig. Ej, det gjorde den fandme ikke. Så har vi katten tilbage, så kan jeg nå at rive den op igen. Men så kan jeg give den en potion, så den død. Det kan jeg godt, så skal jeg... Den får fuld smadret. Jeg skal have en, der ikke dør instant med halv liv. Hvad har vi af størst chance der? Den har garanteret tordenangreb. Jeg tror faktisk, at den, der har den største chance for at overleve, vil være den her. Men den får ikke slået den ihjel med. Så hvis jeg tager Alakazam ind igen med halv liv. Efter den her er død, så burde jeg have... På den anden side... Jeg kan revive, jeg kan give den fuld liv nu, fordi den valgte at bruge en potion. Det er jo tør for items her. Det værste er, at den kommer først i runden. Den anden, tror jeg. Det gjorde den ikke. Hvis den ikke instant dræber mig nu. Hvis den ikke one-hitter mig. Det gjorde den ikke. Så skal du bare ikke bruge en potion. Det gjorde du ikke. Fantastisk. Så er den også klaret. Og vi løber så af for items. Det er røv. Okay. Vi begynder lige med nogle ekstra items her. Vi skal have givet... Har jeg nogle bær? Det har jeg. Vi skal have givet... skal vi se en gang her... Du skal have et bær. Åh, vi skal give... Vi skal ikke juice, vi skal give... Gif. Du skal have et bær. Gif. Du skal have et bær. Gif. Hvem er det, der har XP-stjerne lige nu? Det er ikke dig, men til gengæld så kan jeg fjerne den der. Den har vi ikke brug for lige nu. Gif til den der. Okay, hvad er det næste? Psykiske Pokémoner. Sandsynlighed for, at det kan lade sig gøre. U-turn, fuck! Hvem rammer jeg så i stedet for? Ja! Fuck ja! Instant død til dig! Den er også instant død, hvis det er... Nej, det er den ikke. Jeg vil gerne spare lidt på de potions. Recover, hvis jeg kommer først. Det gjorde jeg ikke. Tschüss!
skal så meget være lucky, hvis jeg skal kunne gøre det her. Fordi jeg dør det der. Min plante er ikke super stærk over for Ghost, men det er det bedste, jeg lige har. Åh, det er noget lort. Ud igen. Der er ikke... jo, vent lidt. Hvis jeg får dig til at sove, så har vi større chancer. Hvis den ikke dræber mig i første hug, hvilket jeg tror, den gør. Ja, det gjorde den. Jeg tror, Gyarados har den største chance mod den her. Hyper Beam er vist nok 110, ja. Det er enorme. Full restore, så bruger du det. Come on. Come on. Lille pumpe, kom. Crit, det kunne vi godt lide. Bite, fordi at jeg tror... Ej, så døde den. God damn it, mand. Okay. 3 tilbage. Der tager du ind. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Jeg tager med Jarvfind. Jeg kan ikke... jeg har ikke flere revives, så det er lidt noget lort. Payday. Det er ligegyldigt. Den eneste grund til at tage med Jarvfeldt, fordi jeg ved, at den bliver instant dræbt til den første runde nu, så hvad til næste omgang. Hvad kan dræbe den hurtigt? Det burde fuglen kunne. Hvis jeg bruger almindelig bare angreb. Toxic. Satans. Der gik den plan ud af døren. Så jeg kan ikke bare tænke med det lort her. Jeg tror ikke Steel Wing er nok til at slå den ihjel. Overhovedet. Nej. Har jeg nogle andre idéer? Jeg kan pumpe den her op med ekstra defense. Hvilket var grunden til at købe de der defense ting. Problemet er, at det er special attacks, den bruger. Har du levitate? Du har levitate, selvfølgelig har du det. Nå, det var det. Vi kom ikke igennem. Så, ud af levele. Yay! Øv. Jeg tror godt, jeg ville kunne komme igennem, hvis jeg havde en masse items. Nå, jeg går ud og leveler lidt, og så nej, det gør vi sgu ikke. Vi går ned, og så ser vi lige, om vi kan få en ny Pokémon til at skifte ud med Meowth. Sådan så vi ikke har en hvad kan man sige, en ligegyldig Pokémon. Nu når jeg ved, hvad vi er op imod, så håber jeg på, at vi får noget godt. Kom så, noget godt. Så du er bedre end Miao, men du er ikke god. Ikke den, jeg lige håbede på, men okay, jeg tager det. Det er, hvad vi har.
Jo. Vi kan bruge en masterball på den. B det her der. Jeg fik ikke se, hvad jeg skal bruge den der til. Jeg kan ikke se, hvor den skulle være god henne. Måske mod... mod alle de der isting der, men det er også det eneste, jeg kan se, hvor vi måske kan bruge den. Problemet er, at den er god mod mig. Men den er ikke god mod det, vi skal ind mod. Selv hvis den er lortestats. Det er mindst bare gode stats. Det har du ikke. Special attacks totalt til grin. Den er bedre end Meowth, så... Ja, ja. Nå, YouTube, jeg vil gå ud og levele. Det er tydeligvis noget dertil, hvor jeg skal ud og levele en masse Pokémon'er, og så vi kan komme igennem. Så. Lad os lige... Nu skal jeg ikke længere have den der på. Er der nogen andre af dem her egentlig, der vil være bedre at levele for mig? Jeg tager to gavle der også. Plante mere. Den er lortestats. Den her, den har standard 15-15-15 garanteret. Ja. Der er den her også. Yep. Hvad med vores dumme hund? Jeg tror, den der ville være bedre end den der. Både statsmæssigt og alt det andet også. Den har taget os bare, er nok en fighting move. Okay. Tilbage på holdet med Vorse. Hvad har du af moves, jeg overhovedet kan bruge til noget? Jeg har relativt gode moves, faktisk. Headbutt vil jeg gerne af med. Kan vi pumpe dig lidt op i moves? Giv dig Earthquake på, hvor jeg. Det kan jeg give dig i stedet for Headbutt. Har jeg Crush tilfældigvis? Giga Drain, kan du egentlig ikke lære det? Nej, det kan du ikke. Thunder Wave, Thunder Shock, Thunder Ball. Clear Mind, Impression, Blizzard... Det tror jeg faktisk, du kan lære. Nej, men det kan gave det også. Det skal den bare ikke. Snare? Nej. Kan vi booste på andre måder? Giv den her for Quick Claw. Men jeg mener alle dem her, det biter det ikke. Fang, fang. Ja, det er fang i hele lortet. Flying Types, hvorfor har du egentlig ikke den på? Har jeg to af dem? Nå, det er fordi du har XPS, ja. Den tager vi lige af. Og giver til Vovhunden i stedet for. Så tager vi Flying Move gear til flyvende.
Special power, den kan vi give til Garrett, hvad det hedder, til den der. Vi har ikke andre booster items, så lige kan se, der er det værd. Nå, anyways YouTube, jeg går ud og træner med nogle Pokémoner. Det kan jeg se, det er det der tiden nu. Så tæt på 62 vi kan komme. Anyways, jeg er tilbage om lidt for jer, og alt for lang tid for mig. Så, jeg har været ude at levele, hvis I vil se. Jeg kan lige tage dem frem her. 53. 54. 55, der er ikke sket så meget. 60. 58. 61. Så det er 10 timer, vi går ind med. Så håber jeg på, at det var nok leveling. En hund har i hvert fald fået en hel del XP. Det tog noget tid, lad os bare sige det. Og jeg har også stokket op på items, så vi har ikke flere penge. Så nu skal det bare virke. Åh, det er det East Joe, mand. Skal vi prøve hunden? Se om hunden kan lide is. Det er jo altid spændende. Er der lidt is i den her hund? Vi kan ikke andet bruge firefang. Problemet er, det er 65, så jeg tror bare almindelig bite vil gøre det. Ja, 65, ja. Firefang tror jeg faktisk er bedst. Nå, det er ikke en særlig god start. Tag i betragtning af, vi missede. Nå, hund, du er død. Du kunne ikke tage Jinx. Jeg havde egentlig heller ikke regnet med det. Jeg tænkte, jeg vil hellere prøve. Jeg ved, hvem der kan. Nightshade på dig. Please? Mere nightshade? Ikke dø. Super, nightshade, du er død. Hvad er det næste, han sender ind? Jeg kan ikke bare nightshake det hele ned. Det duer ikke for mig. Ja. Gyarados. Gå ind og tank det her lort. Crush. Nej, det tænker jeg sgu nok. Så skifter du ud til Lapras. Skal helst bruge så lidt items som muligt ved den her. Det var den, vi brugte allermest ved sidste gang. Jeg håber på, at jeg kan få den til at flinche hele tiden. Ja, det tænker jeg nok. Fucking lyn. Hvad fanden den overlevede? What the fuck, man. Hyperbeam, fordi den er alligevel død nu. Altså, gør det døds. Okay. Den får også lyn i hovedet, men der er en chance for, at den kommer igennem med sin strings. Fuck, restore, man. Fuck! Forfra. Så kommer du ikke igennem med noget. Jeg tror ikke, Hyper Pump kommer til at gøre en skid mod den her. Ja, yeah, does not affect Lapras. Det tænkte jeg sgu nok. Okay. Den er bare så svag overfor is. Der er en chance for, at vi kan få den til at sove. Sleep powder? Nej.
Åh, du overlevede. Fuck ja. Massa drain. Please sov igennem hele lortet og bare blive drænet til fuck, altså. Og krit også. Det kunne næsten ikke blive bedre. Det kan det, hvis man sover videre, så kan det blive rigtig godt. Krit igen? Er det for meget at bede om? Det er det sgu nok. Nej, du kunne da mindst have været død der! Øv. Sov for satan. Super. Det var to. Hvad kommer du så med? Skullbash. Den tror jeg faktisk er okay. Jeg kunne godt finde på at tage den i stedet for dæk nu. Det gør jeg vist godt. Den er faktisk ret fed. Sleep powder. Nej. Det må vi ikke. Vi er døde. Åh, du overlevede. Ja, drain. Skulle jeg levele dig noget mere? Nej. Goddammit, mand. Jeg glemte, at jeg kunne angribe dig, den sov. Det er den her snork. Det ødelagde lige alting, mand. Vi kan prøve skoldbass. Det skulle raise min defense og derefter angreb. Det gør det store dog. Nej. Okay, tilbage til at bruge masser af items. Ret mig på. Fuck lort. Vil vi gerne lige have svampen igen. Den klarer sig egentlig ret godt her. Så kan vi nå at give den en healing potion. Forhåbentlig en ordentlig en. Så er vores tank død. Jeg kan nå at putte sleep powder før den får tur, så hvis jeg er heldig... Du har forhåbentlig ikke snorkel. Nej, godt. Det er det, jeg siger, at jeg skulle have levet den her svamp noget mere. Nu kommer du garanteret med seals igen, ikke? Ja. Forhåbentlig kan du ikke bruge snorkeangreb. Det kan du godt. Eller din der sleep talk. Men der er en chance for, at den ikke bruger det, men det gør jo alligevel, når den vågner. Super. Det værste er, at jeg tror, at den løber til at få PP's, før vi er færdige med den her battle her. Kan du sove? Please bare lige overlev. Nej.
Den skulle ham alle tre gange. Fire gange, ja. Selvfølgelig. Fire gange. Hvorfor ikke? Giv den dog for helvede, Max. Okay. Pep Fugland. Ja, du er 100% healbot lige nu. Så hvis jeg healer den her, og den overlever det der, så kan jeg nå at resurrect en. Nej, den får alle fem ind. Hvad fanden sker der, mand? Hvorfor er det, den får alle så mange ind? Det er fandme for dårligt. Nå, om ikke andet, vi er først i runden, så... YOLO! Det virkede fantastisk. Det er altså ikke det bedste team, jeg har her. Vi kører bare på. Der er ikke så meget at gøre. Måske kan hunden klare sig bedre mod fighting. Jeg havde faktisk håbet på, at den ville være bedre mod is. Men vi bruger Frost Fang, for der er en chance for, at jeg laver Frozen Solid. Selvom chancen er overens ged. Så bliver jeg kritet, mand. Ej, den der hund der, den er bare det hele værd. Kæft, hvor var det godt, jeg brugte så lang tid på at levele den. Please bare dø. Earthquake. Kan du holde til lidt? Du kan holde til to. Spørgsmålet er, om det er nok. Det er det. Så røg den ned. Okay, plante. Absorb med det samme. Earthquake, seriously? Hvorfor kan du få lov til at få fast? Ew. Jeg havde håbet på, at jeg fik lov til at angribe først. Sleep powder. Hvis du overlever. Tror jeg ikke, du gør. Det gjorde den. Den overrasker mig hver gang, den der skidesvamp. Bare to runder. Alt hvad jeg beder om. To runder, så vi kan finde ud af at få liv nok op til, at måske kan overleve et slag mere i hovedet. Måske. Tre runder, så er du død. Sov. Nej! Ja, det er sådan, det er. Faktisk fuglen er det bedste i det her tilfælde. Og så brug fly. Og så bare håb på, at den ikke har et angreb, der rammer op i luften. Det havde den ikke. Hvad kommer du så med nu? Ja. Mere fly. Du har ikke et angreb, der rammer i luften. Du kan overleve det. Det er lidt noget lort. For det er det, der gør pisse ondt, at angreb bruger nu. Hvis det rammer, ja! Fly er ikke så effektivt med den her. Den har for meget defense, mand. Der er en chance for, at han healer den nu her i næste runde. Han kunne teoretisk bruge en potion. Det gjorde han ikke. Han brugte Ice Beam. Så er den fucking død, håber jeg. Tak. Den er også så død, hvis det er for lov. Fuck ja. Yeah. Ikke brug en potion. Dø! Okay, vi sparer en del items herinde. Det er godt.
Næste sted. Psykiske Pokémon'er. Hvordan har du det med hund? Garanteret ikke særlig godt. Den der hund der, ikke? Jeg har bare brugt så lang tid på at levele den fra 33 op til, mand. Og så er den bare røv, skåret lort B lige nu. Den bliver one-hitted alle steder. Nå, sådan er det. Men den har Earthquake, hvilket burde virke på dig, hvis jeg får lov at bruge den. Nej, det er en one-hit hund, det her. fuck, man. Nå, den her kan one-hit den, hvis der er, den får lov til at bruge sit angreb. Det gør den ikke. Den bruger fuck lort. Åh, den nåede det lige. Skal jeg heal den? Kan ikke betale sig. Nu ringer min dumme telefon. 2 sekunder. Da, er jeg tilbage igen. Den døde jo selvfølgelig, det er jo klart. Gyarados? Crush tror jeg er nok det bedste bud, jeg har. Jeg tror, jeg sgu ikke, den klarer det her. Den skal jeg flinche, hvis jeg skal klare det her. Fuck. Lorte angreb, mand. Super sejt pis lort. Og så dør jeg på poison nu. Jeg har meget håb på, at den her kan tage det sidste ned, hvis det er, de sover. Ja, flamme, yay! Super effektivt. Absolut beautiful. Og så kraftedme også. Og så misser jeg også. Ja, det er bare fantastisk, altså. Okay. I gang med items nu. Jeg har brug for dig. Overlever du? Nej. Dø. Dø hårdt. Forhåbentlig. Nej, nu dør jeg. Goddammit, hvorfor er de alle sammen shatterbolt? Okay. Shadow Bolt mig i røven, mand. Immun, det var jeg godt klar over. Ja, du dør hurtigt, så vi arriver lige en i mellemtiden. Mod Shadow Bolt, altså. Vi tager Gyarados, så vi reviver den. vi får en chance mere. Så reviver vi dig, du får Shadow Bolt i hovedet, så vi tager dig. Super effektivt, sådan der. Så tager vi svampedreng ind. Og håber på, at den vil sove. Æder man med noget af en stretch der, hvis den skal sove. Fordi den har Shadow Bolt. Come on, tak. Giga Drain, please bare sov. Det er ikke engang særlig effektivt, mand. Skidt Pokémon ud til Peppo. Det gør du også. Det var da en dejlig matchup. Problemet er, at den får lov til at komme først. Det er jeg ligeglad med. Der er en chance for, at du skifter den ud igen. Det gjorde han ikke.
Gjorde han der? Fast asleep. Hvad chance for, at du sover igennem det hele? Fuld med stormand, far. Og så vågner den satan også op. Ej, det er ikke i orden, mand. Den her funder nemlig. Jeg skal vente på, den dør, hvis jeg skal lave det trick. Den når lige at overleve en omgang mere. Så kan det faktisk godt være, den når at vente. Et godt crit. Det virker. Super. Hvis jeg kommer først i runden, så klarer vi den. Jeg kunne rooste, eller jeg kunne gå efter bare og smadre den. Vi går efter og smadre den. Jeg kommer ikke først i runden. Men det er okay. Fordi det gør jeg nu. Det burde jeg have gjort. Det gjorde jeg ikke. Men jeg kan få den til at sove. Det er dejligt. Det betyder, at jeg nu bare kan gik og drink den, selvom den er dårlig som fuck. Men det gør, at vi kan hive den lidt ned i liv. Fuld bestof. Den er lort. Den her er død, uanset hvad nu. Så det vi gør, det er, at vi lige healer den her. Fordi så dør den, og så er der en chance for, at jeg kommer ind, først i runden nu her. Med Gyarados. Så den Gyarados ikke bliver one-hittet, så burde vi vende den her. Super. Åh, hvor er de lucky, man. Nå, videre til næste. Så er det Le Chef. Skal vi se, om hunden kan noget her? Ice Fang burde kunne gøre det, hvis jeg får lov. Det gør jeg ikke. Flamethrower, du er død. Nej, den bliver ikke one-hittet. Jeg er bare så vant til, at den bliver one-hittet nu, så forventet, at den bliver one-hittet. Ja, two hit, det ville også fint. Nå, lad os døje sig. Der er faktisk en sandsynlighed for, at du kan få lov til at overleve bare et slag. Det var ikke nogen surprise, vel? Gyarados, mand. Skullbass burde kunne gøre noget mod det der. Hvis den får lov. Nej. Det regnede heller ikke med, den ville. Den skal bare sove. Ice Fang, seriously, har alle jeres Pokémoner herinde? Ice Fang og Fire Fang og alt muligt andet lort. Og Frozen Solid med det samme. Gider du lade være? Eddermame er ikke fair.
så skal du også kridte mig. Det lyder rigtig fair. Ja, ja. Super effektet og kridt. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, men du er ikke den eneste, der har mærkelige angreb. Jeg kan også bede. Og det næste flanche. Okay, hvad er den næste? Der er en chance for, at jeg kan få den til at flanche, og så dør den. What the fuck? Ej, hvor er det latterligt, mand. Okay. Pepfugl. Du bliver instant dræbt. Temmelig sikker på, at den ikke kan tage et angreb. Åh, det kunne den sgu godt. Det giver mig ekstra tid, så det er super. Burde den blive først i runden? Det er den også. Det var ikke nok. Dragon Claw, fuck min røv, mand. Nok til at få den ned. Hvad er den næste? Nå, nu er den max level. Nå. Du er død. Den er også død. Den har funder, det ved jeg, den har. Men der er en reel chance for, at jeg kan nå at gøre sådan her. Det er en fugl, så jeg ved, den er tæver, den der. Men jeg kan nå at hele min Gyarados op. For funder lige skal. Man kan jo nå at bruge hyper trut. Den bruger ikke funder. Men den bruger fucking rock. Ej, krit, nej! Dumme svin! Full health, 25%. Har jeg ikke en full restore? Jeg har den 200 HP. Får den 60, det er 160 i alt. Det kan den ikke overleve. Den her burde give den fuld liv. Bare ikke krit. Så skal den ikke krit. Ikke en heldig combat, det her. Jeg skal være meget heldig, hvis jeg skulle holde den her leve. Den er funder. Shit. Jeg ved, du har funder. Der er størst chance for, at Alakazam kan gøre noget med den der. Jeg bruger bare Hurricane. Det kan ikke gøre noget ved. Du har ikke funder? What? Giver du mig virkelig lov til at heal alle mine ting op? Hvis du ikke har funder, så kan du ikke gøre en skid med mig. Dark Pulse, fuck. Det var fordi, den troede, jeg var ved at dø. Har den seriøst ikke andet? Jeg havde helt, jeg var temmelig sikker på, at den der havde funder.
Kan du så ikke flinche, når det er, jeg ved, jeg har vundet? Chancen for, at du vinder nu, er med lille. Uanset hvad, hvis du dræber den her, så er du død, når den anden kommer ind. Puh, her. Jeg kan ikke engang huske, vi også tæve rivalen. Jeg kan faktisk ikke huske, man skal. Ja, det skal jeg. Det er noget reelt sagt, så får jeg taber på. Åh, det er da ged. Firefang, hvis du får lov, din fucking gedehund, mand. Du kan også bruge Icefang. Jeg satser på Firefang for at håbe på, at der går ildebrand i den. Fordi jeg har ikke særlig meget held med det andet, synes jeg. Nej, jeg skal fucking dø med den hund. Den er bare en dødshund. Pæffo. Han skifter den ud. Det er 100. Jeg kan bruge Steel Wing, men jeg ved, det giver ikke en skid skade. Så jeg vil egentlig hellere bruge min energi på at hive Gyarados ind. Så burde den være død. Specielt når vi kreder den, så er den helt sikkert død. Okay, han har mistet en, jeg har mistet en. Flinch, please. Slags på. Nej. Hvad er poison? Flinch. Ej, jeg hader de der fucking statusbær, mand. Ja, det var det. Så skal jeg måske få den til at sove. Tvivler bare på, at det virker. Ja. Yep. Vi prøver igen, for der er ikke rigtig andet, jeg kan gøre. Den skal sove. Der er snart effekt. Hvorfor er du immun til sovning? Den burde ikke være immun til at sove. Red den, eller red den. Hvad gør vi? Redder lige den her lidt. Den er ikke poisoned. Så det vi gør, det er, at vi tager og skifter den ud lige om lidt. Nu bliver den poisoned. Nej, det gør den ikke. Gør den. Jeg har også slugbomb, men jeg tror ikke, det kommer til at gøre en forskel. Jeg når ikke at bruge den. Nej. Jeg ved, den her er for tæv, så jeg håber lidt på, at den her kan gøre den nok stort indhak i den. Med crit, så måske. Og det regner med det måske. Men jeg håber lidt på, at den her kan komme ind og redde dagen. Roast ring, whatever. Ja, jeg tænkte nok, du ville skifte ned, din skide nar. Det er ikke særlig effektivt mod den.
Okay. Revive. Der mister en fugl nu, men det er jeg sgu lige glad med. Revive Svampe Joe. Så håber jeg på, at jeg kan one-hit den. Nu når den har mistet lidt liv. Med Alakazam. Det kunne jeg ikke. Og så bruger den crush, og så den her fucking død. Åh, den overlevede. Jeg tror ikke, den får lov til at komme først. Nej. Det er okay. Men næste vitan kommer først. Så kan jeg Gyarados kræfter mig få lov til at smadre resten af den. Nej, den havde hurtigere speed end mig. Var det tarveligt? Okay, Gyarados, du er død. Chance for, at den får lov til at overleve et enkelt slag. Den er ikke stor. Ho, shit, man. Close. Okay. Skal have genoplevet nogle tosser. Den her, den er død anyways. Alakazam, du ryger op igen. Pipfuld. Den her ryger ind og bruger sleep powder. Så jeg er heldig. Nej. Så er den død. Ej, hvor det latterligt, mand. Det er selvmordsangreb. Jeg hader det. Nå, jeg elsker at sige, at den her den er død. Så vi skal have noget op i stedet for, at der ikke fortæver den forbandede pisfugl. Gyarados burde fandme kunne tænke det lort. Ja, one return. Det vil sige, at han skifter sin ud med et eller andet dumt. Blastoise får også lige en revive. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan få en masse op her. Bare overleve et eller to slag, så det er fint. Tænk den lidt længere, det kan du godt. Den der pepfugl skal kræftet man nok slå sig selv ihjel. Skal jeg healet alle de andre op igen, mand, så de, mens der er, vi er stadig i gang med den her pipfugl, så jeg har chancen for rent faktisk at gøre noget som helst. Træk han fuglen tilbage, der egentlig ligeglad med, det må han gerne. Mener ikke, den har noget, der kan one-hit den? Fucking Ice Beam, mand. Ja, surf på det gør så meget. Lige nu der itemer med vi den helt vildt der, for at se om vi kan vinde det her. Det er sidste, hvad kan man sige, den sidste dimmer der bare skal dø. Og jeg tager ingen chancer nu, når vi har været så langt nede på kun at have en tilbage.
Så må det tage den tid, det tager at koste de dumme potions, som det gør. Nå, lad os gå i gang med at tæve den. Forhåbentlig kan vi tæve den nu. Frozen Solid, selvfølgelig. I det, jeg beslutter mig for at prøve at tæve den, der bliver det Frozen Solid. Og jeg kan ikke gøre et skid med det. Men jeg kan bare vente på, den dør nu. Det er okay. Bare få den til at sove. Jeg ved, du ikke kan tåle det der. Krit, seriøst? Bare lucky, når han skal bruge det, han er. Jeg tror ikke, jeg når helt nok op, før det er, han skifter ned. Jeg forventede, han ville gøre. Det kommer ikke til at gøre særlig meget. Jeg er temmelig sikker på, at jeg kan nå, og nej, det kan jeg ikke. Så røg den også. Der er ikke andet for. Det er Nightshade Battle, eller også skal jeg bare satse på min recover, selvfølgelig gør det der. Chance for, den er stærk nok til at hive den ned. Okay, hvis du har planer om bare at stå og recover den hele tiden, så venter jeg bare på crit. Please brug recover igen, for så ved jeg, vi er i gang med det her latterlige tumpe ting. Super. Så bruger jeg Fortsight, og så angriber du mig en gang. Med en Shadow Bolt. Au. Overlever den det? Måske. Gjorde den ikke. Nå, den har fået en Fortsight, så den ved. Vi tager den her ind og begynder at resurrecte. Indtil vi ikke har flere items. En chance for, at jeg kan hive den. Nej, det er der ikke. Der er no way, jeg får reddet den ned. Alakazam skal jeg have igen, fordi den kommer til at tage de tre andre ned, hvis jeg er heldig. Det er den der bliver det største problem der. Og så bliver den skiftet ud med en af de andre. Hæh? What? Full restore? Hvorfor missede mit fly? Den ville have været fucking død, hvis jeg ikke missede den. Den dør af den. Jeg ved ikke, hvor mange tæv den kan tage. Åh, vi har ikke meget tilbage at gøre godt af. Vi har en fugl, der sover. Jeg har den der på halv liv. Den kommer ikke til at kunne gøre meget. Jeg har én fucking rest tilbage. Jeg satser på Gyarados. Så satser jeg på, at den her ikke bliver one-hitted, men det jeg forventer, den gør. Ja. Den her bliver også one-hitted. Ja, så tabte jeg. Jeg kan ikke gøre noget med den der.
temmelig sikker på, at den bare one-hitter mig nu. Slugball. Burde ikke gøre det helt store. Jamen, der er selvfølgelig dem at kaste to af dem. Fordi jeg brugte Hyper Beam, det er klart, og så bliver vi poisoned også. Jeg tror ikke, jeg kommer til at kunne heal mod den her. Så jeg har en chance tilbage her, da jeg bare begynder at bruge... Problemet er, at den vil fortsætte med det der for evigt, fordi den har uendelige angreb, og det er det, der irriterer mig, de har der. Ja, så er den død. Det var det. Satans. Nå, jeg skal ud og level igen, kan jeg se. Jeg troede, jeg havde nok. Men altså, ja, det bliver til næste episode. Jeg prøver at komme igennem her. Der er fucking andre i langt sted. Var det dumt, jeg skal lave en hel episode på at bare gå igennem den her. Anyways. Nå, sådan er det. Anyways, YouTube. I må hygge jer derude.